Nu er de kommet egentlig ind i to ender der. Ja. Af broen. Jeg ser han cykelstiller. Er han lige prøve på fat i de to, der ejer den? Ja. Nå. Altså i morgen der, jeg var også til lægen og vaccinere sig den. Ja. Jo, vi skal til svømning. Ja, det skal du altid over, ja. Det er der bedre for mange bøger. Tak. Og det kan du selv op, det var ret, du spurgte. Kom hjem og over. Han var nede til Ja, nu er det, hvor hans mor bor i Forborg, der er jo tagstenen, der begynder at ryge af. Der var tagstenen, der begyndte at ryge af Ja. i Forborg. Det havde de jo også lovet i. Ja, det er ude i Forborg Fjord lige ved siden af. Jo, men